Det var afslutningsfest i 9. klasse. Vi var jo lige blevet færdige med 9. klasse, og så skulle vi fejre det. Og så skulle vi prøve at lave sjov med en af vores venner. Der var en, vi altid mobbede. Tønde Mathias. Ham skulle så ikke gå ud over i aften, så vi valgte, at det var en anden en, der skulle lave sjov med. Og det sjoveste, vi kunne komme på, det var, at nogen skulle drikke pis. Så vi fandt 2 drenge en tom øldåse og pissede i den. Og da den så var meget varm, altså vi kunne jo ikke give ham sådan en, som ville man gætte, det var pis med det samme, så gik vi ind i forældrenes køleskab og satte den og ventede til den var blevet kold. Og så gik vi så ud og gav den til ham. Vi havde besluttet for, at han kunne godt klare lige at drikke lidt pis den aften. Så gav vi den til ham, men så kom ham, Tønde Mathias, der altid blev mobbet, hen og flåede øllen ud af hånden på ham der. Og så drak han, en halv øldåse af vores pis. Du ser tørstig ud her. Værsgo. Sjovt, at han stod og drak vores pis, Tønde Mathias. Og så, det var faktisk så sjovt, at vi kunne slet ikke holde situationen ud og begyndte at løbe. Og så løb han efter os. Den ene, ham jeg havde lavet pranken sammen med, han løb den ene vej af en skovsti, og jeg løb den anden vej af en skovsti. Det kommer! Løb! Og jeg løb bare af frygt. Altså, jeg kunne slet ikke stoppe, fordi jeg kunne ikke holde tanken ud om, hvad der ville ske. Om alle de år, vi havde været efter ham, om det bare ville sætte sig i, at man tænkte nærmest, at man blev slået ihjel ude i skoven. Jeg tror faktisk, han gav op undervejs, men jeg var bare så bange for ham, jeg bare blev ved med at løbe. Og jeg troede, stien fortsatte der, men det gjorde den ikke. Og så faldt jeg ned i et hul. Og der var så en jernstang nede i hullet, som jeg så slog ind i knæet. Hvis jeg mødte Mathias den dag i dag, så ville jeg sige undskyld. Både for alle de år, men også specielt for pissen. Det ville jeg.